Marie, gå lige ud og genstart generatoren, ikke også? Beskyttelseskammer JA23 til hovedbunker. Skift. Beskyttelseskammer JA23 til hovedbunker. Skift. Anne. Hvad er det for en? Det er en kanin. Er der sådan noget udenfor? Nej, ingen lille skat. Ja, hun skal jo have det på et tidspunkt. Far, fandt du de reservedele? Ja, nej. Der var ikke andet en gammel skrammel tilbage. Vi må prøve igen i morgen. Et andet sted måske. Ja, hvis det er flere steder tilbage. Der er et gammelt værksted i den sydøstlige del af byen. Der tager mor og mig op i morgen. Og så I to. I finder noget mad og noget benzin imens. Godt. Vi skal nok få repareret den generator. Lad os nu se. Selvfølgelig gør vi det. Otto, kan du ikke se, hvor håbløst det er? Lad nu være med at sige den slags. Den der generator, den bliver altså ikke ved med at holde. Vi kan ikke blive her. Nå. Og hvor vil du så foreslå, vi tog hen? Har du overvejet hovedbunkeren måske? De svarer jo ikke. Måske virker deres radio ikke. Eller også, så er der ikke nogen til at svare. Det er der kun en måde at finde ud af på. Må jeg godt komme med udenfor i morgen? Du ved godt, det ikke går. Jeg vil så gerne ud og se, hvordan det ser ud. Jeg har aldrig været derude før. Når du bliver ældre. Det er der jo lang tid til. Jeg har noget til dig.
tror jeg den nu. Der var den. En kanin. Det er ikke bare en kanin. Det er Kitty. Den magiske kanin. Magisk. Ja, se her. Han har en tryllestav. Kitty kan nemlig opfylde ønsker. Er det ikke også rigtigt, Kitty? Kære Kitty, jeg ønsker, at du skal passe på Anne, når jeg er væk. Kan du gøre det? Tusind tak. Der kan du bare se. Nu er der ikke mere at være bange for. Værsgo. Sov nu godt, ikke Anne? Vi fandt det. Reservenelen. Ja. Skat. Nu bliver der altså ikke mørkt her mere. Er Peter Marie ikke kommet endnu? Jamen, burde de ikke være kommet nu? Bare roligt, de har masser af tid. Hvad er der sket? Hvor er Peter? Hvor er han henne? Jeg kan ikke holde på hans maske. Det er ikke rigtigt. Jeg kan Hvor ligger han? på stationen. Kitty? Er det dig? Er det rigtigt, du kan opfylde ønsker? Kan du også opfylde mine? Hvor mange har jeg så? Tre ønsker. Kan jeg ønske en appelsin? Mor, se! En rigtig appelsin! Vil du ikke smage? Så deler vi den bare.
skal også have noget. Så er det nok. Du skal ikke lege med maden. Nu slapper du af! Du skal ikke slå hende. Skal jeg slappe af? Det har ikke været nok til os. Det er fuldstændig lige meget. Du skal ikke slå hende. Anne, vågn op. Marie, hvad er der? Du skal ikke vække de andre. Hvad sker der med masken? Jeg tager over til hovedbunkeren. Jamen, far siger, at vi ikke kan tage dig hen. Far har ikke altid ret. Bare vent og se. Kommer du tilbage? Ja, selvfølgelig, Anne. Jeg kommer tilbage og henter jer, når jeg har fundet hovedbunkeren. Og så skal vi bo der. Og du får en masse nye venner. Tror du det? Det ved jeg. Jeg må afsted. Pas på mor og far. Det skal vi nok. Vi ses, Anne. Otto, vågn op! Hvad er der nu? Det er Marie, hun er væk. Væk? Ja. Hvordan det? Jeg er taget over til hovedbunkeren. Hvad er hun? Kan vi godt bo der? Hvorfor vækkede du os ikke? Vi kan måske nå at indhente hende. Og dig, du bliver her. Kitty? Må jeg godt få mit andet ønske nu? Jeg ønsker, at Marie skal nå hen til det nye sted. Og der skal være dyr og fugle og ren luft. Anne, er du der? Hallo? Hallo, det er Marie. Marie, er det dig? Er der noget frem? Ja, jeg er kommet frem. Jeg er kommet udenfor. Udenfor? Altså rigtig udenfor? Ja, Fjolle, rigtig udenfor. Himlen er blå, og solen skinner. Fuglene synger, og kaninerne løber omkring, og i søerne er der fisk. Er Peter der også? Du plantede de tanker i hende. Hvad mener du? Alt dit snak om hovedbunker. Du fyldte hende med det. Det var jo ikke mere, hun skulle tage det helt alene, jo. Men det gjorde hun. Og nu er hun væk. Marie lever. Hun har lige ringet fra radioen. JA23 til hovedbunker. Skifter. JA kalder hovedbunker. Skifter.
JA23 kalder hovedbunker. Skifter. Er min datter der? Marie, er du der? Marie. Hun er ikke ved hovedbunkeren. Hun er udenfor. Rigtig udenfor. Ved fuglene. Ilfuen. Og Peter. Synes du, det her det er sjovt? De er døde, Anne! De er døde! Ligesom alle andre udenfor. Der er ingen fugl, og der er ingen fisk. Heller ingen søde små kaniner. Det er væk alle sammen. Væk! Det er dødt! Nu stopper du. Kitty, må jeg godt få mit sidste ønske nu?